Simpelthen på enkelt kolonne, det har de lært. Vi er meget disciplinerede. Nej, jo, men det er det, jeg siger, der kommer lige en rundt og rydder op, ikke også? Vi har pedel med. Og den har det tabt næsten alt helsen. Ja, men det er min skyld. Jeg har simpelthen reddet ham på hårdt sidste år og fodret ham med det. Det gør jeg lidt på pelsskift. Ja, det gør. Ja. Så. Og hvor skal I hen? Hvor skal vi hen nu? Er det Grønhøj næste gang? Ja. Jo, vi vil gerne med. Nej, men de har hvilet i går, så de er kække i dag. Ja. Ja, jeg ved det. Jeg satte så på, at Viggo opdager det. Og så igen en